Hej, jeg hedder Smilla, og jeg er træner her i KIF på U8-holdet og U10-holdet, som hedder Nano og Mikro. Og vi mangler nogle ungdomstrænere til at være med til at træne holdene. Er det dig? Jeg hedder Alberte. Og jeg hedder Frida. Og vi mangler rigtig meget ungdomstrænere i KIF. Ja, er det dig?